I dag der skal jeg fortælle jer lidt om vores plantesække fra Champost. Plantesække fra Champost er et super alternativ, hvis du skal have plantet dine tomater og gurker ud i en kapillærkasse. Udover til kapillærkasser kan det også bruges til krukker og i drivhuse og mange andre ting. Champost plantesække er baseret på en blanding af jordforbedring og kompost samt en smule spagnum, hvilket giver de mest optimale forhold til dine planter. I den her video der vil jeg vise lidt om, hvordan du opsætter din kapillærkasse samt din plantesæk. Det her, det var trin for trin, hvordan du anvender din champost plantesæk. God sommer.